Hej og velkommen til Anmeldelser af YouTuber igen og igen. Øhm, nu er der kun to, som der deltager. Øhm, der er ikke flere, som der har deltaget i øhm, af YouTuber, så der er en lang pause igen og igen. Øhm, og jeg er også på ferie, så ja, jeg, er... jeg har faktisk sådan ikke. <laughs> Men i hvert fald, øhm, vi går i gang med Anmeldelser af YouTuber, og som sagt, så er det bare min synspunkt. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare min mening om de her YouTuber. Og øh, der er en link i beskrivelsen, hvor I selv kan trykke. Hvis I gerne vil deltage, så kan I trykke på den. Og så er der selvfølgelig også linkene til de her YouTubere, som jeg kommer til at snakke om. Så et eller andet sted, så synes jeg bare, at vi skal gå i gang. Og den første YouTuber er faktisk en, som jeg har kigget på for lang, lang tid siden. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig overraskende, hvor meget du udvikler dig, og han hedder selvfølgelig Lord Mike, og han laver vlogs, og så laver han sådan en sjov film, øh, eller videoer og sådan noget, hvor han spiller skuespil øh, skuespiller og sådan noget. Det som jeg kan øh, se på dine videoer med øh, flytteforberedelser og, øh, og øh, vlog dag øh, en hyggedag på stranden. Øh, jeg kan se på nogle af videoerne, det må være kameraet, som gør det. Jeg ved ikke, hvad du bruger. Men jeg synes, jeg kan få den nem på kameraet men jeg sætter den op på 720, øh, 720p, så synes jeg stadigvæk, at kvaliteten ser en lille smule... Øh, mærkeligt ud, det er lidt svært at forklare, og det er garanteret heller ikke noget man lægger mærke til at se, men jeg vil bare lige sige, fordi jeg kunne se at der var en eller anden mærkelig med farverne men det er sindssygt små detaljer, det som jeg kommer til at sige nu, fordi jeg synes faktisk du laver rigtig rigtig god video, god lyd du snakker rigtig rigtig godt i din video, og du du redigerer også rigtig, rigtig godt i dine videoer. Stadigvæk. Jeg kunne huske dengang, hvor jeg kiggede på dig. Der havde du nogle problemer med at redigere, hvor du redigerede lige midt i ordene og sådan Det gør du ikke mere. Det er dejligt at se, at der faktisk er sket en udvikling på din YouTube-kanal, og du er også kommet rigtig, rigtig langt. Du skal bare fortsætte med det her. Du skal ikke panikke så meget. Jeg kan også huske, uh, før i tiden, havde du sindssygt så mange dislike. Det var helt sent, hvor mange dislike, du havde på dine videoer. Selvom du, havde gode, uh, selvom du lavede gode videoer på derværende tidspunkt også. Uh, men <coughs> det, det er faktisk sjovt, øh, sjov, fordi nu, nu er der ikke nogen dislike. Det er en eller to dislike, så før i tiden var det 16 dislike versus øh, 7 likes. Det, det, det var wow, okay. <laughs> så det, det er dejligt at se, at du er kommet rigtig, rigtig langt Altså, jeg, jeg, kan godt lide din, jeg kan godt lide din video og sådan noget, så du skal bare fortsætte. Jeg kan ikke sige, hvad du skal gøre bedre og sådan noget, fordi lige pænt til, så gør du det fint. Lige undtagen det der med kamera, det, det giver altså nogle gode, mærkelige øh, lyseffekter. Så En bedre kamera, måske, altså øh, videokamera, whatever. Øh, men det er også det eneste. Altså. Det, det er bare mig sådan noget. Ja, jeg skal finde et eller andet, at jeg kan pokke mig over. <laughs> um, så, et eller andet sted, så synes jeg bare, at vi skal gå over til en, øh, sidste YouTuber. Og så skal I lige se øh, to videoer for North Mike. Hos mig angående at kan blive min nye kameramand. Så uh, I vil komme til at se, hvordan den jobsamtale den kører for ham. Fordi jeg tænker, at det kunne være sjovt at følge med i. Men, men, men lige inden der, så, så vil jeg da lige introducere jer for ham. Så skal, skal jeg ikke... Skal skal jeg ikke lide. Synes ikke det? Jo. Vi introducerer jer for ham, og så er vi klar til jobsamtale derefter. Så følg med her. Hej hej. Ja, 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 Mike skal kammeraj, ja, og ja, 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 jeg og, og Henning Hyl her, han, han skal er jo sige jobsamtale. Jeg har lige været i med at sortere lidt, som I kan se i baggrunden. Lidt tøj og sådan noget. Simpelthen fordi jeg vil starte en ny serie for jer, som hedder Flytteforberedelse. Det bliver sådan en miniserie, hvor jeg for eksempel, det kan være, at jeg rydder op i mit elektronik og min garderobe, mit klædeskab og mine bøger fra gamle tider. Bare alt her på værelset, der, der, er jo noget af det, jeg skal have med, der er noget af det, der skal ud, det er jo klart. Det er jo ikke alt, min gider Og den sidste YouTuber bliver også meget, meget kort. Og det er en YouTube, som hedder Bendy and the Ink Machine. Det er simpelthen primitivt, fordi problemet er, du har livestreamet øh, de her, og det ser ud som at du livestreamede dem alle sammen på én gang øh, sådan en, øh, næste dag næste dag, og sådan noget, jeg kan lige kigge på datoren, problemet ligger i her, fordi kvaliteten er god du kan godt spille det igennem, og sådan noget og det ser også ud som om, at du ved hvordan man skal gøre det, sådan noget, fordi de vejer sig i tre timer, jeg kan ikke se en video på tre timer, øh, så et eller andet sted, så er det jo fint nok, øh, og du spiller også noget Fortnite Altså det som der er problemet med din øh, YouTube kanal Det er først nu jeg lige ser det, der står Fortnite Men det er lige meget Det er du skal have ændret din navn til noget andet Noget som der passer mere til øh, Hvis du gerne vil lave lejestyr Hvor du ikke snakker, siger noget Det er fint fordi der, der er nogle YouTubers, som du kan lide Se sådan nogle videoer Jeg sidder selv og ser sådan nogle videoer Hvis jeg sidder fast i øh, som eksempel det her spil Jamen så går jeg ind og søger efter det Hvordan skal jeg finde den her nøgle det, det, var der på en tidspunkt. Jeg kunne ikke finde en eller andet af nøgle. Og det var fordi, den røg forskellige steder hen. Og det fandt jeg så først ud af senere hen, da jeg så spillespillet. spillet, spillet øh, eller så videoen. Og det, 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 er dejligt, og det er det samme som en livestream. Den kan man også sidde og lige se, og så kan man se den igen. hvis man ikke har noget at lave. Jamen, så sidder man og ser der. Det, som der er problemet, jamen, det er, hvad vil du så gøre bagefter? Fordi så livestreamer du alt muligt andet, og så kan man så håbe på, at der bliver folk efter øh, dem, som er subscribet til dig, eller smutter de igen. Øh, lige pt. Så tror jeg jo, Så det, det svære det er. Øh, subscribe, så du bare går ind og subscribe. Øh, og så videre. <laughs> og så håber de på, at der kommer en til live øh, livestream, er lige af det genre, så det som jeg synes det er at ændre din navn, øh, billede og alle de her ting, så du kommer væk fra det her, fordi det er, der er, er, er tvivl stak på, at der kommer spil af det her igennem 50 år eller noget, eller 100 år til du dør, indtil din YouTube kanal dør, kan man sige øh, af det her ene spil, så ændre din navn, det er det eneste jeg kan sige altså, er lyden og øh, billedkvaliteten jo fint, øh, så er der ikke mere at sige om det, så Øh, videoer og sådan noget. Det, øh, jeg plejer at vise en video fra det men der er ikke noget specielt i det det er bare en almindelig gameplay video så undskyld for det øh, men hvert fald altså tusind tak fordi i så med på den her video almindelig af youtuber jeg tager en pause fra det øh, der er desværre ikke nogen sådan deltager i må meget gerne øh, fremvise den til der laver en video, uh, det jeg laver de her almindelige YouTube, hvis I vil. Um, det vil hjælpe mig at utro meget med det her, fordi jeg vil utro gerne fortsætte med almindelige for YouTube, men der er bare ikke nogen, som der deltager længere. Det, der, det sker en gang imellem, så går der to måneder, og så er der lige en, som der deltager, og så tager jeg personen med, og så starter man det så op igen. Og det er det samme nu, nu har jeg lavet tre videoer øh, af almindelige youtuber, men nu er den så død igen. Så ja, der er ikke noget at gøre ved. Så tusind tak fordi i så med. husker at like og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi ses til næste video. Farvel.